Goddag, mit navn er Alexander Knudsen. Jeg er 29 år gammel, bor oppe i Nordjylland, arbejder med heste til dagligt. Den her video den bliver lavet til dels af lyst, men rigtig meget til dels på en stor opfordring for familie, venner og bekendte, som altid har set mig som en ung udgave af Jørgen. Jeg er en ung mand med et på mange områder ældre sind, og vil umiddelbart mene, at jeg kunne bidrage med noget rigtig positivt til herre for Danmark, til den danske jægerstand og den danske lystfiskerstand. Jeg har 5 års uddannelse i baggrunden som soldat, så udliv er ikke noget problem. Jeg har en udsendelse bag mig. Fiskerimæssigt har jeg fisket hele mit liv. Skal jeg også tage ud og fiske nu. Se om vi kan fange vores første havørred, mens de andre de holder Sankt Hans. Jeg har fanget det meste, der er værd at fange. Både pigbare, geder, karper, havørred, laks, arbor, ål, makreller. Så fiskeriet det spænder bredt. Jeg har gået på jagt siden jeg var 16 år, så det må være 13 år i år. Og har gået på strandjagt og havjagt i både pram og ligge ind i rørene. Jeg har gået på riffeljagt, skudt krondyr, skudt råvildt med riffel, gået på bukkejagt, taget på klapjagter. Jeg har en hund, der er 2 år i år, som bliver min nye bedste kammerat. Og så vil jeg slutte af med at sige, at jeg synes, det er utrolig vigtigt, at vi har et program som Nak & Æd, der kan værne om, eller kan være ambassadører for den rekreative brug af naturen, som vi er rigtig mange mennesker i Danmark, der værner om og prøver at holde fast ved og prøver at passe på. Tak for den her gang. Vi skal ikke overskride de 2 minutter for meget. Nu er jeg i gang med at fiske. Jeg håber, I tager mig i betragtning og knækker bræk derude.